Hej Nanna. Få lov til at lige drøfte sagen med dig. Vi er et kontaktpersonsteam i Hillerød Kommune, der arbejder med udsatte børn og unge og deres familier. Vi laver socialpædagogisk støtte til de unge og socialpædagogisk familiebehandling. Vi har brugt Evocation til nogle uddannelsesforløb. Det første uddannelsesforløb, vi startede op, det var i coaching. Og siden har vi taget kommunikation, og nu er vi i gang med en mediatoruddannelse. Jeg har oplevet samarbejdet med Evocation helt fantastisk. De har været rigtig gode til at komme ud og finde ud af, hvem vi var som arbejdsplads, hvad vores behov var, og hvordan de kunne dække de behov igennem uddannelsesforløbet. Vi havde nogle formøder, hvor vi snakkede lidt om, hvem vi var, og igennem undervisningen kan vi jo så se, at undervisere formår hele tiden at tage udgangspunkt i nogle cases og nogle spørgsmål, der vedrører vores hverdag. Så det bliver meget levende og meget troværdigt. Det har været rigtig godt. Det har givet liv, og det har givet inspiration, og det har også givet muligheder for udvikling, både fagligt og personligt. I forhold til sproget, så har det givet os et fælles sprog, en fælles måde at kommunikere på, men ikke mindst en fælles måde at forstå hinanden på. Det er nemmere at kommunikere om ting, der kan være svære, når man ved, hvordan man kan gå til tingene. Og det er noget af det, undervisningen har givet os, og som underviser også igennem uddannelsesforløbet har rokket ved os, altså stillet krav om, at det er noget, vi skulle gøre. Så det giver en masse sekundære gevinster igennem undervisningen, at man får den personlige udvikling og bestemt også faglig udvikling i kommunikation. Personligt så har jeg oplevet, at det har været helt fantastisk at se, hvordan man kan blive en bedre udgave af sig selv. Når man begynder at forstå metoderne bagved, om det er det kognitive eller kommunikation, eller nogle af de andre teorier. På den måde så arbejder man også med en selvudvikling. Og noget af det, jeg har erfaret, det er, at jeg bliver en bedre udgave af mig selv. Samarbejdet med kursuslederen, det har været rigtig godt, og det har været ekstra godt, fordi det har været den samme kursusleder igennem hele undervisningsforløbet. Det har gjort, at vi ikke startede forfra, når der var ny undervisning. Undervisere vidste, hvem vi var, og hvad vi havde brug for, og hvordan han lige skulle takle os. Jamen, jeg kan klart anbefale, at man tager fat i Evocation og får et møde med dem og fortæller lidt om, hvem man er og hvad man har brug for. Fordi at min erfaring det er, at de er rigtig gode til at strikke et uddannelsesforløb sammen til lige netop den virksomhed, som de kommer ud i.